Når du skal tænde bilen, skal du have nøglen i her, og så øh, trykker du på bremsen og trykker på knappen her, og så er bilen egentlig tændt. Når du så skal have bilen i gear, så bruger du øh, stangen herude øh, til højre. Når du tager den en op, så kommer den i baggear. Man kan se her, hvis du trykker på siden her, så går den i P. Og hvis du så trykker en ned, så går den i Drive. Og en op igen, så er du så i frigir. Og i P. Herover der sidder håndbremsen, som du trykker op, så er den aktiveret. Og når du trykker igen, så er den deaktiveret. Hvis man så har den i drive og ikke har øh, håndbremsen til, og man så åbner døren, så går den selv i p. Øh, hvis man nu skal kigge ud af døren eller andet. Når du så skal slukke bilen igen, så øh, trykker du selvfølgelig bare på øh, den samme knap, som du startede med.